Ude i Hammermølle Skov, lige ned til Bøgeholm Sø, ligger Anes hus. Søndag den 12. juni holdt selskabet til Anes hus bevarelse åben hus. Arrangementet var velbesøgt, og gæsterne ankom til fods og på cykel i det dejlige vejr. De mange frivillige havde lagt et stort arbejde i arrangementet, og selv med de ekstra indkøbte borde og stole var der ikke nok til alle de fremmødte. Der var godt gang i salg af kaffe og hjemmebag. En yderst velsmagende måde at støtte foreningen på. Gæstebogen var lagt frem, og de besøgende kunne skrive en hilsen i den. Som sagt, I er kommet ud til Anes hus, og jeg kunne også have sagt, at I er kommet ud til Skumærhuset, for det hedder det også. Eller Bøgeholmhuset. Og det er altid sådan, at kært barn har jo altid mange navne. Og Anes hus, som vi kalder det, det er det kært barn for os. Ja, vi ved ikke, hvornår huset er bygget, men formentlig lige før år 1800. Og det var den schimmelmannske fideikommis, der ejede det. De drev foruden Kronborg geværfabrik, som Hammermøllen jo er en del af. Så drev de også et stort landbrug, der lå herude. Og der havde de forskellige huse liggende, hvor landarbejderboligerne kunne, hvor landarbejderne kunne bo. Og der har ligget en 7 huse her. Lige over for os lå der et hus, der hed Petermandshuset. Og så er der Enghavehuset og Kohavehuset osv. osv. Men i dag er der jo ikke meget andet end Anes hus tilbage. Kohavehuset ligger der stadigvæk, men det er altså så nyere fra det gamle, det brændte. Men Anes hus er originalt. Og første gang i historien, vi hører om Anes hus, det er omkring 1807. Der bor en skumager herude, det er navnet Skumagerhuset. Og han levede af at lave træskostøvler og sådan noget, som han solgte. Ikke herude, men inde på reden i Helsingør. Dengang havde vi jo Øresundstolden, så mange skibe, eller alle skibe, skulle jo ankre op derinde. Og så kom de jo ind til kajen derinde, og så solgte han sine støvler derinde. Og han boede herude med kone og flere børn. Så skal vi helt frem til 1847, hvor vi igen kan finde noget historisk omkring huset. Der kommer familien Heiberg herop. Det er Johan Ludvig Heiberg og hans hustru, Johanne Louise Heiberg. De indlogerer sig nede på Hellebæk Kro, nede i Hellebæk. Og Johan Ludvig, han var ikke meget for at stå op om morgenen. Han kunne godt lide at sove længe, men fru Heiberg, hun var morgenmenneske, så hun gik lange ture i vores vidunderlige ej. Og en dag kom hun herop. Og netop der, hvor I sidder, der var en kartoffelmark, som der gik en gang ældre dame og passede. Og fru Heiberg, hun var altid meget nysgerrig, så hun sagde til den her dame, der gik, undskyld, men kan de sige mig vejen til Hellebæk Kro? Jamen, det kunne hun jo. Og det var jo så gamle Anne, som vi kalder hende. Anne Sofie Olsen, Rødvig hun hed, men vi har undersøgt det lidt nærmere. Og hun hedder faktisk Anne Rasmusdatter, og hun var oprindeligt gift med en soldat inde i København, men han døde. Og så flyttede hun op og blev husbestyrerinde for Ole Olsen, ikke ham med speedwaycyklerne, men en Ole Olsen, der boede ude ved Skibstrup. Og de flyttede så herud, Ole Olsen arbejdede for fideikommiset, og de havde så mange dejlige stunder herude. For Heiberg knyttede et varmt venskab med Anne, og jeg kunne fortælle uendelig meget om venskabet og hvad de foretog sig. Det har fru Heiberg nemlig skrevet i sine erindringer, et liv genoplevet i erindringen, og det har jeg lagt frem på bordet derinde, og så kan I læse det en efter en. Men jeg vil nok sige, at der går nok nogle timer, inden jeg har læst det. Men jeg kan anbefale, at man kan låne den på biblioteket, ikke? Der kan man så høre, at de har et helt stort kapitel, der hedder Sommeren i Hellebæk. Det er meget spændende at læse. Senere hen, så gør ejeren af Olsgaard Badehotel, det lå der engang nede ved Langebro. Han finder ud af, at man kan sende folk herop med tog, skriver han i sin annonce, og med tog og køre med op, ikke
til Aneshusen. Nej, til fru Heibergs hus er det nu blevet til. Og så når folk kom, så viste det sig, at det var sådan et tigvognstog. Og det, man har jo gravet ler herude til Ålsgård Teglværk. Så de blev læse op på sådan et teglværkstog, og så blev de kørt herop, hvor de så kunne drikke kaffe og spise kage, ligesom vi har gjort. Så det var en giftig forretning for ejeren dernede. Senere han kommer der en mand, der hedder Bang Host. Han lejer det af fideikommiset og har det som jagthytte. Og har mange gode stunder heroppe, har vi læst os frem til. Og under krigen sidste, han var heroppe og gemte sig for tyskerne, for han var af jødisk afstamning. Så derfor tog han ikke færdes ind i København. Og han levede så af skindhuer. Og hvordan kunne han gøre det? Jo, fordi der var mange kaniner. Så det var kaninskindhuer, og muffedisser lavede han. Og kødet, det solgte han til folk heroppe, for man havde jo ikke så meget kød under krigen. Så det var også meget eftertragtet. Så det lykkedes ham at være heroppe og gemme sig fra tyskerne. Senere hen, da han døde, overtog hans søn, der hed også Bang Host. Han overtog lejemålet og havde det så i flere år. Så skal bare der jo ske det, at i 48, der havde staten beslaglagt det. Det gjorde de allerede i 45, men papirerne gik først i orden i 48. Således at Skov- og Naturstyrelsen overtog det. Schimmelmann-familien havde været lidt tyskvenlig, og selve greven, ikke ham, der boede heroppe, men han boede i Lindenborg oppe i Aalborg. Han var i Kasjotten, og hans besiddelser her i Hellebæk, blandt andet Hammermøllen og alt, hvad der lå nede i Hellebæk, det blev beslaglagt og overtaget af skoven. Og de overtog så også Anes hus, og havde så et lejemål med Bang Host der. Og da han så faldt væk, så stod huset tomt. Skoven havde været så venlig at lægge et nyt stråtag, men murene havde det ikke godt, og vi var så nogen, der gik op til skovrederne og sagde, hvad vil I gøre med det? Ja, nu havde de sandelig ikke flere penge, så der var ikke noget at gøre. Og så fik vi en idé om at starte et selskab, nemlig til bevarelse af Enes hus, og det gjorde vi, og allerede inden vi havde holdt stiftende generalforsamling, fik vi fat i en forsikringsdirektør, og han syntes, det var sådan en god idé, så han kom med 75.000, og så var det bare om at komme i gang. Og jeg tror, vi skaffede ca. 3,25 millioner, således at vi i 2003 kunne indvie huset med borgmester Per Tersbøl i spidsen. Og sidenhen har huset været brugt til blandt andet at lave sådan nogle sommersøndage. Vi har haft mange forskellige selskaber, der har været heroppe. Og vi har også grej, således at børn fra skoler kan botanisere og gå ned og kigge på daffinier og så videre og så videre. Så alt i alt bliver huset brugt. Vi har som sagt et lejemål. Og vi prøver at holde det så fint, som vi overhovedet kan, og det synes vi også lykkes. Og så er vi altid glade, når der kommer gæster, ligesom I er kommet herud. Vi glæder os utroligt, og vi håber, I har haft en god tur, og I fortsat får en god tur på hjemmeparken. Tak for det, I kom. Vi har aldrig haft så mange som her lige for tiden. Vejret har været fantastisk, og ja, alt forventning. Jeg synes, det er gået så godt. Gnidningsløst. Alle er tilfreds. Der har været run på herovre. Det kan du tro, der har været. Og det er kun dejligt. Og det er de penge, der kommer ind i kassen her, det går til endes bevarelse. Så kan vi få sådan set forny os en lille smule. Købe borer og alt muligt ting, ikke? Male huset har vi lige gjort. Ja.
Der er nok at lave. Sådan et stykke, det ser rigtig lækkert ud. Det er en brumdagkage. Vi taler nede i hjørnet. Og der hører lidt kaffe frisk til. Ja tak, det vil jeg gerne. Og så skal jeg bede om kaffe. Jeg startede en forening, der hed Selskabet til Anes Hus Bevarelse. Og det startede vi over 2000, fordi vi synes, at der må gøres noget. Og det fungerede godt. Vi har mange medlemmer, og vi driver simpelthen Anes Hus herude. Til glæde for hele vores befolkning. Og især også skolebørn og børnehaver har vi herude. Det er altid sjovt at have børnehaver herude. Det er meget spændende. De stiller nogle utrolige spørgsmål, og det er virkelig sjovt. Jeg vil altid være glad for, hvis der er håndværker. Jeg er jo ikke håndværker. Jeg har siddet på kontor hele mit liv, så jeg kan ikke lave meget håndværk. Men altså, vi har håndværker, og vi er lykkelige. Der lige i dag kom der en mand, som var tømrer, og han sagde, at han ville melde sig ind i foreningen. Og det er jo sådan noget, vi er rigtig glade for. Jamen, vi har jo som sagt bevaret Anes Hus, og jeg vil næsten sige, hvis vi ikke havde været der, så var det blevet revet ned. Men der ligger jo flere gamle huse herude, og det er meget vigtigt, at befolkningen i Helsingør bakker op om, at vi bevarer de huse. Vi har et hus, der ligger herovre, der hedder Gammel Skovhus, og det påtænker man at rive ned. Men hvis vi kan få en folkeopbakning omkring det, så kan det bevares. Og i det hele taget gamle huse, gamle miljøer og natur, det er noget af det, vi skal bevare for fremtiden og for vores efterkommere.